envejskommunikation i form af propaganda, både via aviser fra omkring år 1900 og via radio fra med Hitler som det store eksempel, og via tv, som er den tidsalder, vi stadigvæk lever i, hvad angår envejskommunikation. De ting har grundlæggende påvirket og ændret historiens gang i det 20. århundrede og op til nu. Men nu får vi altså de her interaktive muligheder, og der skal vi altså tænke på de erfaringer, vi har med, at taler vi kun med ligesindede, så ender det bare med, at vi bliver sekteriske og mere ekstreme og mere forblindede i det, vi i forvejen tror på. Vi skal tale med nogen, som ikke er ligesindede, eller vi skal også tale med dem, som ikke er ligesindede. Men det er bare, hvis lige må bryde ind, det tænker, det foredrer jo så, at man kan finde nogen, som man potentielt er uenig med, man synes, der kunne være interessant at gå i dialog med, og to parter, der er villige til at gå ind i en dialog, frem for en debat, hvor hver side forsvarer sit eget hold. Ja, altså, nu bruger du ordet debat, som om, at det er ligesom, man har ordet på fransk debattre, så debattre, det er noget med at slås, ikke? Men debat behøver ikke være noget med at slås. Men i hvert fald, enten vi kalder det dialog eller debat, så har vi brug for, at der er samtaleformer, tovejskommunikation, interaktive samtaleformer via de nye værktøjer mellem mennesker, som ikke er ligesindede, men som ikke desto mindre er villige til at lytte til hinanden, eller altså seriøst at læse, hvad hinanden skriver, som det jo ofte er. Men vi kalder det bare at lytte til hinanden, ikke? Og det er jo det, som man i den grad kan se, for eksempel i den pågående valgkamp, vi har lige nu her i begyndelsen af september 2011, ikke? Hvor valgte politikere og vores ledere, de demonstrerer af al magt den færdighed ikke at lytte til hinanden. Ja, nu er vi så netop endnu ikke genvalgte, men ja, det er langt ind i, og det er også en af grundene til, at ja, vi kom herud i dag og gerne vil have snakket med dig inden valget. Og den del af det, vil vi gerne komme ind på, men der er lige et par andre ting, vi gerne vil omkring først. Fordi når vi snakker om det her online kommunikationsformer, som netop er blevet muligt, og som emergerer nu, stadig større, virker det som stadig hastigere tempo og i større og større kompleksitet. Jamen, så er det jo så værd at snakke om, kan man sige, når vi kigger to vinkler idealistisk set på, hvad mener vi, der er brug for, og så hvad der udfolder sig. Mm-hmm. Så har den sidste først. Altså nogle af de her, den her interaktivitet og interkonnektivitet, som vi alle sammen har fået, nogle af de første og største, mest definerende fænomener, der er opstået som ud af den, det er sådan noget som trolls, flame wars, spamming, alle kender. Og det, hvis du kommenterer lidt på det, altså, fordi det virker som en meget destruktiv form for interaktivitet. Ja, det er rigtigt, at når man dykker ned i debatfora, rigtig mange debatfora, også de sådan mere seriøse, som findes på store mediers hjemmesider osv., så får man et indtryk af, at det handler meget om, ganske vist er der mennesker med forskellige holdninger, som kommunikere med hinanden der, men kommunikationen består i meget høj grad i at sige, du er idiot. Nej, du er selv idiot. Og så videre. Altså flaming og hvad det ellers hedder. Og spørgsmålet er, hvad vi kan gøre, fordi vi har jo ytringsfrihed, og det er frivilligt, om man overhovedet vil være med i sådan et diskussionsforum, og det er frivilligt, hvordan man vil ytre sig, og disciplinerende regler, som stilles op fra administratorernes side, er jo meget få og begrænset, og det skal de også være. Altså det drejer sig om, at vi skal få deltagerne i sådan nogle, for det første måske få flere deltagere til at komme frem af deres skjul, og for det andet få dem, der kommer frem og deltager til at, overholde nogle jeg vil ikke sige regler, men normer om menneskelig kommunikation, der gør, at menneskelig kommunikation mellem dem bliver til nytte, til gavn for dem. Altså sproget
er jo opstået langt tilbage i udviklingshistorien, fordi det var en udviklingsmæssig fordel for mennesker at kunne det der. Vi bruger det simpelthen til at oprette fællesskaber og til at holde dem kørende og videreudvikle dem og til gavn for os alle sammen. Og vi bruger også sproget til gavn for hver enkelt af os, når vi har transaktioner med hinanden. Men i hvert fald sproget er et redskab, der skal gavne menneskets overlevelse og i sidste instans livskvalitet. Og det gør, at der er nogle grundlæggende regler for samtale, som vi i virkeligheden godt kender alle sammen. De sidder på rygmarven, de bliver sjældent formuleret. Men for eksempel om, at når nogen spørger dig om et eller andet, eller retter en eller anden kritik mod noget, du gør, så er du som hovedregel forpligtet til at svare, og svare på det, der bliver spurgt om, og svare på den kritik, der bliver rettet. Og hvis du kniber udenom i en eller anden forstand, altså enten helt bogstaveligt lukker munden, sådan som vi så Birthe Rønn Hornbech gøre, da hun var minister, eller svare med at snakke om noget andet og sådan noget. Hvis du gør det hjemme i familien, eller på din arbejdsplads, eller lignende, altså i dagligdagens situationer, så bliver det straks opdaget, og andre vil rynke brynene og tage afstand fra det, du gør, fordi du bryder nogle normer, uh-huh. som vi alle sammen kender. Altså, der er nogle iboende normer i sproget. Der er selvfølgelig også nogle normer om, at vi som hovedregel taler sandt, og ikke bare det, men også, at vi ikke siger alt muligt, som får folk til at svæve i vildfarelse. Altså, det er noget af det, som vi kender meget i dag fra den politiske sfære, at man kan sige en hel masse, som ikke er usandt. Altså, man undgår direkte at lyve, men man kan få folk til at tro noget, som ikke er sandt alligevel. Så du også der, man siger, at det er ikke, hvis vi snakker om kommunikative idealer, så er det nødvendigvis inden for den politiske sfære, at man finder dem udlevet og finder de bedste eksempler. Nej, tværtimod. Altså, det jeg foreslår, det er, at hvis folk vil anlægge en kritisk vinkel på den politiske dialog i gårsøjne, altså den debat og samtale, der finder sted mellem vores politikere. Hvis vi skal se kritisk på den, så kan vi bedst gøre det ved at tage de normer, vi kender fra dagligdagen, og overføre dem til det, vi hører i fjernsyn, eller i Folketinget, eller hvad det er. Og så vil vi opdage, at de bryder de idealer eller normer, som vi i dagligdagen kender og ønsker at få respekteret, og hvor vi i dagligdagen reagerer kraftigt og virkelig bliver irriteret og tager afstand, hvis vores arbejdskammerat eller vores ægtefælle for den sags skyld ikke lever op til de der normer om at svare og om at i det hele taget give den relevante information og ikke vildlede og det ene og det andet. Men når vi ser politikere i tv, så er vi blevet vant til, at de kan tillade sig at bryde de der normer, uden at vi egentlig, stusser og reagerer på det. Altså, det er blevet lidt en vane, at sådan er det i politik.